Vi kører. Hej Anne. Hej. Hvad er det, vi har på bordet nu her? Det er da ægte dansk rugbrødsmad. Yes. Og hvad sidder du spiser lige nu? Jamen det er da selvfølgelig en god baconlever fra Tulip med agurk. Og rugbrødet er importeret direkte fra en af vores gæster. Så hvad du sidder og tager med til os? Hvor lækkert, mand. Yes. Skal vi lige prøve at gå over til Anne Mette, så hvad sidder du spiser? Ej, nu blev den endnu værre. Jeg ved godt, det ser lidt ulækkert ud, men jeg har lige prøvet at tage en makrel med remoulade af agurk, og så vil jeg lige prøve at krydre den med en pølse. Så jeg er lidt spændt på at se, hvordan det smager. Ja, en rigtig dansker herovre kan vi høre. Kommer det hele på en gang. Hvad siger Marissa her? Jamen, Hvad jeg må du tager spise? lidt lerbosteg her på en lille stykke rugbrød. Det er altså heller ikke helt dårligt. Har jeg så lidt agurk på. Og Julie? Jeg har lavet mig en ægma. En ægma? Ej, hvor er de? Mange af mig. Der er en lille skaller på der. Den fjerner vi. Ikke godt. her. Og jeg er helt tom på mit rugbrød. Jeg er ikke gået i gang Men du endnu. har til gengæld den her parat, som Det er rigtigt. En makrel. Det bliver så godt. Er vi glade for dansk mad? Kan I ikke lige kigge herover og se glade ud? Kan I vinke også? Ej, hvor er I altså gode.